AI og automatiseringer. Derfor er det ikke for sent for dig at komme i gang. For dig, der sidder og overvejer at implementere AI i din virksomhed, så følg lige med her. Du er altså i den perfekte tid til at begynde at implementere AI i din virksomhed. Det er altså langt fra for sent for dig at komme i gang endnu. Og jeg vil vise dig hvorfor her undervejs i filmen. Men først, så vil jeg også lige fortælle dig, hvad jeg ved om det. Og ganske kort, så da jeg skrev mit afsluttende projekt på CBS, så undersøgte jeg, hvorfor eller hvordan AI vil påvirke markedet for digital marketing. Og så bruger jeg også selv AI og automations i min dagligdag, så jeg forstår det både teoretisk og praktisk. De 3 ting, du vil opdage undervejs her i den her lille video, det er 1. Derfor er du i den perfekte tid til at starte med AI. Og hvorfor du ikke behøver at være tech-ekspert for at komme i gang med det, og hvorfor du stadigvæk kan nå det, selvom dine konkurrenter nok allerede er i gang. Så punkt nummer 1. Derfor er du i den perfekte tid til at starte med AI i dag. Og uden det skal blive alt for teoretisk, så vil jeg lige bruge det her framework, der ligesom er inddelt i nogle forskellige grupper, altså af befolkningen, nogle forskellige segmenter. Og lige nu befinder vi os her ved kløften. Vi er nok midtvejs i den mellem early adopters og early majority. Så der er altså rigtig mange grupper, så der er et kæmpe segment samlet set derude, der ikke er kommet med på AI og automation-bølgen i deres virksomhed endnu. Så du kan altså stadigvæk nå at komme med derude. Og de steder, hvor du bør sætte ind først i din virksomhed med de her redskaber, det er ved automatisering af kundeinteraktioner og support. Og en lille kort historie, det var jeg her for nylig havde bestilt nogle varer fra USA, altså før alt det her virak, vi ser nu, hvor jeg fik det bragt ud af det her selskab, ups. Jeg fik så ikke leveret min pakke til tiden, så jeg forsøgte at ringe ind til dem for at finde ud af, hvor min pakke var henne, og finde hoved og hale i det her. Og det var faktisk lidt kompliceret til at starte med, synes jeg, med først at få fat i dem, men da jeg så fik fat i dem, var det egentlig super nemt, fordi det bare foregik via sådan AI. Jeg skulle altså hverken tale med nogen personer, jeg skulle heller ikke stilles om til alle mulige personer, der først var kommet ind, og det var heller ikke, hvad skal man sige, AI på den måde, jeg skulle sidde og klikke, klik 1, klik 2, klik 3. Jeg skulle bare bruge min verbale kommunikation, bare tale til den, og så svarede den, og så skulle jeg bare tale til den, som var det et menneske. Så vi er altså kommet rigtig langt allerede med det her, det virkede super fortrinligt. Der hvor jeg vil anbefale dig at starte med det, det er, du skal bruge det til chatbots, til at besvare generelle spørgsmål, som der ligesom kan besvares 24/7 for dine kunder. Og så skal du have de her AI-drevne virtuelle assistenter, der ligesom kan guide dine kunder gennem digitale interaktioner. Og så kan du bruge det ved automatiserede e-mailsystemer. Så hvis du har nogle budskaber, du gerne vil ud med til dem, så kan du lige gøre det meget automatisk, at det egentlig kører på den måde. Og et andet punkt, det er dataanalyse og forudsigelser af tendenser. Det er altså meget, meget smart det her, du kan bruge det til de her ting. Og jeg sad faktisk bare i går aftes, hvor jeg sad og surfede på Netflix, som der jo bruger det her i stor stil til ligesom at finde ud af, hvad er det for nogle film, du gerne vil se, og så hele tiden anbefale dem for dig. Og de klarer det faktisk meget godt. Jeg har fandt lige en ny serie her for nylig, der hedder Cage, som jeg så lige så, som egentlig var meget fint, som jeg ikke havde tænkt over før. Så det er altså dybt integreret i mange virksomheder derude i dag. De steder, hvor du skal begynde at bruge de her features i din hverdag, det er altså på Facebook, når du laver marketing i Business Manageren. Det er også, når du laver Google Marketing, hvor du kan begynde at bruge de her AI og automation tools. Og så også hvis du handler på Amazon, så er det også et helt oplagt sted at begynde at bruge de her tools, der ligger derinde i. Og så skal du også bruge det ved det her punkt med produktion af content. Det er altså en kæmpe fordel for dig, hvis du skal lave marketing, altså distribuere content til dine brugere, og så bruge nogle af de her tools. Og det kan være ved tekstgenerering. Hvis du skal skrive nogle tekster, så gå ud og få skrevet det igennem nogle af de her AI-tools. Det kunne være ChatGPT. Grafik og billedskabelse er det også helt genialt. Altså du kan spare mange omkostninger, også ressourcer og tid og så videre på at få det gjort igennem nogle af de her værktøjer. Videoredigering er også blevet super smart, blandt andet i forhold til, hvis du skal have sat undertekster på med nogle af de her AI-tools, så det er også noget, jeg vil anbefale dig at gøre. Og så simpelthen også bare til idégenerering. Hvis du skal lave noget content, du er lidt i tvivl om, hvad du skal gøre eller bruge, så kan du altså få noget idégenerering gennem nogle af de her AI-tools. Og punkt nummer 2,
hvorfor du ikke behøver at være en tech-ekspert. Nu sidder du måske og tænker: "Åh nej, du skal være computergeni, og du skal sidde og bruge en masse tid på at lære at kode og programmere alt sådan noget." Det kunne altså ikke være mere forkert. Altså, et godt eksempel, det er, at du drikker formentlig kaffe, ellers så kender du nogen, der gør. Og der er altså et hav af forskellige kaffemaskiner derude, som der består af hardcore elektronik. Og når du skal over og have en kop varm kaffe, så behøver du altså ikke at være ingeniør for at brygge den, fordi maskinen allerede er designet. Så du går bare over og indstiller den, og så får du den her kop gode varme kaffe, du vil have. Og det er egentlig meget det samme med mange af de her AI-tools. De er egentlig allerede præprogrammeret eller prælavet. Du skal egentlig bare gå ud og så klikke dem af på det, som du vil bruge dem til, eller smide det indhold ind i maskineriet, så du får det output ud, du vil have. Så du skal altså hverken være ingeniør eller computerprogrammerer eller noget som helst i dag for at få det brugt. Og hvorfor du så stadig kan nå at komme med på bølgen, selvom dine konkurrenter er i gang, jamen det er egentlig ligesom jeg startede med at vise herovre i forhold til den her, vi befinder os her i kløften. Altså det er kun innovators og de her early adopters, der egentlig er i gang med det i dag. Så det er sådan en meget lille brøkdel af det samlede virksomhedsmarked. Så det er næsten uagtet, hvilken branche du sidder i, så kan du altså stadigvæk nå at komme med, uden det er for sent. Og fordelen for dig nu, det er, at mange af de her innovators og early adopters, det er jo dem, der ligesom har været ude og, hvad skal man sige, brænde penge af, eller brænde ressourcer af på at lave en masse erfaringer på, hvad de skal gøre. Så det er ikke engang sikkert, at alle dem, der er i gang med at bruge det, nu har fundet nogle gode metoder eller gode strategier for det. Nogle af dem har, og det, der så er din fordel, det er, at så gør du altså ret hurtigt selv komme i gang, fordi du ikke behøver at skal bruge lige så lang tid på at skabe de samme erfaringer, fordi du bare kan købe dem ude i markedet i dag. Så i løbet af kort tid, så kan du faktisk egentlig komme op på samme niveau som de andre. Så det er altså et rigtig godt tidspunkt for dig at komme i gang i dag med AI og automatiseringer i din virksomhed. Men du skal selvfølgelig lade være med at vente alt for lang tid. Det er jo selvfølgelig nu, du skal begynde at kigge ind i det. Og som du nok kan høre og se, fordi det er en kort video, der lige er meget små 10 minutters tid, 7-8 minutter, så har jeg selvfølgelig kun lige ridset den allerøverste top af isbjerget. Der har selvfølgelig været masser, man kunne dykke ned i og tale om, hvis det var. Men jeg vil bare lige gerne illustrere, hvorfor det er vigtigt for dig at komme i gang, og hvorfor du stadigvæk kan nå det. Fordi der er mange derude, der sidder og giver udtryk af, at de er lidt nervøse for, at det går så stærkt, at de ikke kan nå at følge med. Men du kan stadigvæk nå at komme med. Så nu kan man sige, at du har egentlig 2 muligheder, altså der er 2 forskellige veje, du kan gå. Du kan måske fortsætte som nu, hvor du ikke gør så meget andet end at tænke over, at du godt gad at komme i gang, men hvor der måske ikke sker så meget. Eller du kan begynde at undersøge, hvad du skal gøre, så din virksomhed også begynder at komme med, så du kan spare ressourcer, du kan udnytte forskellige fordele ved de her tools, altså de her værktøjer, så din virksomhed kan benefitte af dem. Så du kan booke en gratis samtale hernede, hvis du vil høre mit take på, hvad du bør gøre. Og jeg kommer ikke til at sælge dig noget, så det er ikke en salgssamtale. Jeg vil bare gerne bruge ved et kvarter og 30 minutter af min tid på ligesom at give dig mit take på, hvad du bør gøre, hvis du ligesom vil den vej. Så du er i hvert fald velkommen til at booke en gratis samtale. Igen, det er vigtigt, du kommer ikke til at høre en salgstale fra mig, det er slet ikke det, der er meningen. Så ja, du kan booke en samtale på knappen hernede nederst, og så håber jeg i hvert fald ellers bare, du kommer godt i gang med din AI-fremtid i din virksomhed. Så jeg vil slutte her. Tak og god dag.